Kommunalpolitik handler om modet til at prioritere. Vi kan lige så godt erkende, at der ikke er råd til alt, og en bevarelse af velfærdssamfundet vil kræve omstillinger. Det kræver lederskab, og frem for alt, så kræver det en åben dialog, ærlighed, sund fornuft og mod til at gå nye veje. Borgerne og medarbejderne skal inddrages i løsningen. Vi skal have muskler til at kan investere i fremtidens velfærd. Det er afgørende for også at kunne levere en god velfærd, også til en kommende generation.